To holdkammerater over for hinanden i curlinghåndbold. Niklas Landin mod René Toft Hansen. Hvor det altså gælder om at få bolden tættest på midten. De har 3 forsøg hver. Målvogter Landin lægger for. Han er kendt for sin meget præcise udkast, men her viser han altså også, at han har føling. Lægger den første bold ind i huset. René Toft, han triller. Triller for langt. Helt anden teknik Toft benytter sig af end Niklas Landin. Og igen den høje bold. Masser af harpiks. Den er forkantet, den bold. Og skru i bolden. Der bliver inde i huset. Så har Landin 2 i huset. Den der ser god ud. Men der må skubbes og hånes, for den ruller igennem. Så er det sidste bold for Landin. Au, Landin. Det kan ikke engang kaldes en guard, som man kalder det i curling, når man prøver at beskytte huset. Der er helt åbent. Han kan trille den ind nu. Han skal bare tættest på midten. Nej, René Toft. Den triller du simpelthen forbi. Og ud af konkurrencen. Niklas Landin bliver den største i den direkte duel. Forventer du at blive lidt mobbet nu? Nej, overhovedet ikke. Hvis han skulle begynde på et eller andet, så... Nej, altså, som man også så på oddset inden, så var jeg kæmpe favorit.